På Aarhus Universitet sætter vi en ære i at bygge broer. Broer mellem universiteter, broer mellem sektorer, broer mellem mennesker. Når vi bygger de broer, så skaber vi værdi for samfundet. Ja, økonomisk værdi, men også demokratisk værdi og værdi for det enkelte individ. Fra den studerende, der gennem undervisningen får et helt nyt perspektiv på sit fagfelt, til læseren af den seneste tænkepause, der får et nyt perspektiv på livet. Vi kan ikke værdisætte alle de broer, vi bygger, men vi kan værdsætte de mennesker, der bygger dem. Og derfor uddeler vi hvert år ved årsfesten en pædagogisk hæderspris og en forskningsformidlingspris. Med de priser hylder vi to medarbejdere, som i kraft af en helt særlig indsats er med til at skabe nye forbindelser i samfundet. Og jeg vil gerne bede Torben Bæk Hansen om at træde frem. Kære Torben, som professor, kursusleder og ortopædkirurg har du mange ansvarsområder. Udover vejledning og undervisning, så bruger du din tid på ledelse, på operationer og på forskning. Jeg tror faktisk, det er godt for de studerende, at du har andre opgaver end kun undervisning. De vil ganske enkelt blive udmattet, hvis de skulle følge med i dit tempo. Men der er ingen tvivl om, at uddannelse har en stor plads i dit hjerte. Og hvis man kunne lave engagement om til energi, så kunne du måske holde landets hospitaler kørende med strøm. Igennem de seneste 20 år har du været en stor drivkraft for udvikling af undervisning, men også for udvikling af selve uddannelsen i medicin. Du har inddraget ny teknologi, og du har udviklet vejledningsformer, der styrker de studerendes selvstændighed. Men frem for alt vil jeg fremhæve dine evner som brobygger. Jeg talte før om betydningen af, at universitetet bygger broer i samfundet, og det har du i allerhøjeste grad gjort. Du bygger bro mellem faggrupper, du bygger bro mellem institutioner, og du bygger bro mellem uddannelse og praksis. For 15 år siden etablerede du det, man i dag bare kalder studieafsnittet på Regionshospitalet i Holstebro. Her samarbejder lægestuderende, sygeplejestuderende og fysioterapeutstuderende om at behandle patienterne. Og resultaterne af det tætte samarbejde mellem faggrupperne har vist sig at være så gode, at hospitalet er begyndt at bruge modellen også andre steder. På den måde kan man sige, at du har fået broen til at fungere begge veje. Det er ikke kun de studerende, der lærer noget af sygehusene. Sygehusene lærer også noget af den måde, som de studerende arbejder på. Kære Torben, din idérigdom, din positive tilgang er og har været en stor inspiration for dine omgivelser, og det er en stor ære at få lov til at overrække dig Jubilæumsfondens pædagogiske hæderspris. Og så vil jeg gerne bede Jens Holbæk om at træde frem. Kære Jens, i kunstens verden er der et naturligt fokus på dem, der skaber værkerne. Det er kunstnerne, der løber med overskrifterne, hæderen og priserne. Sådan har princippet også været i Jubilæumsfondens forskningsformidlingspris. Hvert år er den gået til en forsker, som med stort engagement har formidlet sin viden til befolkningen. Men en gang imellem, så er det i orden at fravige sine principper, hvis man vel og mærke har en god grund til at gøre det. Og de grunde har du givet os, Jens. Og derfor tillader vi os i år at flytte rampeløse lidt væk fra kunstnerne og over på kuratoren. Det er nemlig den rolle, du har indtaget her på universitetet. Du har kurateret, konceptudviklet og iscenesat. Du har givet både forskere og studerende formidlingsvinger og bragt deres viden og idéer ud til 100.000 af mennesker
i alle aldre. Du startede for 20 år siden med at inspirere gymnasielærer til at tænke nyt om den naturvidenskabelige undervisning. Siden så udviklede du succesfulde forskningsformidlingskurser for både kandidatstuderende og PhD-studerende. Det rullende universitet er også dit værk. Men dit største glansnummer, det er nok de offentlige foredrag i naturvidenskab. Her er du med til at sende viden ud til hver eneste afkrog af kongeriget. Det er nemlig ikke kun i søauditorierne, der er fulde huse. Skoler, biografer og forsamlingshuse fra Sydslesvig til Grønland livestreamer også foredragene. Og interessen er enorm. Til hvert foredrag så følger mellem 7.000 og 10.000 borgere med. De læser op på emnerne, de stiller spørgsmål, og de deler en meningsfuld oplevelse med deres medborgere. På den måde er dit arbejde med til at afsløre en dyb og meget opmuntrende sandhed om mennesket. Vi er grundlæggende nysgerrige. Hvis bare rammerne er de rigtige, så elsker vi at lade os udfordre, oplyse og inspirere. Så kære Jens, du har bragt forskningen tættere på folket, og det er en stor ære og fornøjelse at få lov til at overrække dig Aarhus Universitets Jubilæumsfonds forskningsformidlingspris.